Vi går lige på og hårdt. Jeg vil bede jer om nu, at I tænker sikkert, nej, det kan jeg ikke. Men tænk på et eller andet i dit liv lige nu. Eller ikke lige nu, men tænk på et eller andet i dit liv, hvor du tænker, der fejler jeg, der synder jeg, der kommer jeg til kort. Tænk på et eller andet konkret. Og I skal ikke, bare roligt, I skal ikke dele det med nogen bagefter. Bare tænk på det lige nu. I får 10 sekunder. Det er ikke så svært. Og så hør de her ord. Du er tilgivet. Du er tilgivet for det, som du sad og tænkte på. Jesus, han døde for dig og for mig. Og nu vil jeg bede, I skal ikke dele det med hinanden, men jeg vil bede jer om at sige det til din sidemarker. Du er tilgivet. Jesus døde for dig. Det er en stærk fortælling i dag, en stærk beretning, vi hører om i dag. Og lad os prøve at træde ind i den der beretning med vores forestillingsevne, som vi alle sammen har. I skal forestille jer, at Jesus han er blevet inviteret ind i en farisæers hus. Simon hedder ham her, farisæeren. De spiser sammen. Og de spiser altså ikke sammen på den måde, som vi måske spiser sammen. Ved et bord, på en stol og ved et bord. Fordi så ser det der med, når kvinden kommer, sådan lidt mærkeligt ud. Nej, dengang der lå man ned. Og man lå med hovedet vendt mod bordet, eller måltidet, mod fællesskabet. Og fødderne vendte ligesom udad. Fødderne og sandalerne var beskidte fra vejen, støv og møg, og blev holdt væk fra maden og bordet. Og så skal vi forestille os, at der i den anden ende af byen er der en kvinde. Og hun er åbenbart meget bevidst om, at noget må ske i hendes liv. For Lukas han skriver det sådan, nu var der en kvinde, som levede i synd i den by. Men en ting er, hvad alle andre kan blive enige om. Jeg tror, vi alle sammen kender til det der med, at det er altid nemt at sige, hvad der er galt med alle de andre. Det er altid nemt at pege på andre, og pege på andres synd. Og det kan være farlige løjer. Begynder at gøre det. Men det, der er så stærkt i den her beretning, det er, at det ikke er andre, der siger til kvinden, du lever i synd. Men det er tydeligt, at hun selv ved det. Hun er selv bevidst om den her synd, hun lever i. Og hun ved, at noget må der gøres. Hun har brug for at blive sat fri fra den her synd. Og nu har hun hørt om, at ham her, Jesus, han er kommet til byen. Og jeg tror, for rigtig mange af dem, som vi hører om i Bibelen, som i Det Nye Testamente, som hører om, at Jesus er kommet til byen. Jeg tror, rigtig mange af dem ikke vidste, hvad konsekvensen var ved at opsøge Jesus. Men de havde bare hørt historier. De havde hørt om ham her, Jesus. Og de vidste, at der foregik store ting omkring ham. Så jeg tror, hun går til Jesus. Ikke sådan med en stærk teologi i ryggen og ved lige præcis, hvad der kommer til at ske. Men hun går i et håb. Lidt som vi sang det før. Et anker for min fod. Håbet som et anker for mit fod. Hun går med et håb. Håb om ikke, hvordan Jesus vil gøre det. Hvordan det kommer til at se ud. Hvordan hendes liv bliver. Men et håb om, at Jesus kan gøre noget. Med sig har hun en alabastkrukke. Det har efter sigende været en meget, meget dyr krukke. Og den her krukke indeholder en dyr
olie. Og hun kommer ind i det hus, som Jesus er i. Eller det vil sige, egentlig så var hun jo forbudt at gå derind. Hun måtte ikke gå derind. Der har formentlig ikke siddet kvinder ved det bord. Og man skal også forestille sig, at den her kvinde kendte sikkert alle. Alle vidste om hende. Så hun må have været meget, meget diskret og fundet en vej indenfor. Og vi ved ikke, hvordan. Men ind er hun kommet. Og hun går målrettet hen til Jesus. Og der står hun græder ved hans fødder. Knæler og græder ved hans fødder. Og så begynder hun at gøre det utænkelige. Hun vasker Jesu fødder med sine tårer. Tørrer den med sit hår. Og så åbner hun den her alabastkrukke med sikkert den livligste duft. Og så begynder hun at salve Jesus med den her olie. Det er en gribende fortælling. En gribende fortælling om en kvinde, som ikke kan holde sig selv ud længere. En kvinde, som er desperat efter at blive sat fri. Der står faktisk ikke, hvad det er for en synd. Det kan være så mange ting. Men når vi sammenligner med andre steder, så kunne det sagtens være, at hun levede i prostitution. Hun føler, at hun er fanget i den synd, hun lever i. Og hendes største ønske er at blive sat fri. Hendes største ønske er at blive frelst. Frelst, som betyder fri hals. Hun ønsker at være fri. Og hun har hørt om ham her, Jesus. Og nu står hun der. Hun knæler ved hans fødder. Og hun gør det, som hun tænker, hun har lige ved hånden. Hvad har man lige ved hånden? Jo, sig selv, sine hænder, sine tårer, sit hår. I alt det, hun gør, ydmyger hun sig foran Jesus, sin mester. Og man kan sige, at hvad er det, hun gør, når hun kommer frem foran Jesus? Jeg tror, at der er mange af dem, der kommer til Jesus i beretningerne, men også, det vil jeg våge den påstand, også i dag, der kommer til Jesus med et eller andet sådan idé om, at Jesus han må kunne give os nogle gode råd. Jesus er et godt forbillede. Han må kunne sige noget godt og rigtigt og smukt ind i den her sammenhæng. Jeg tror også, at det var til dels derfor, at farisæerne også valgte at spise sammen med Jesus, snakke med ham, fordi han var en kyndig lærer. Han havde en visdom, som de ville få del i, men det var stadigvæk en visdom, som de kunne kontrollere, og de kunne holde Jesus med en armsbredde. Hende her kvinden, hun gør noget, som kan virke totalt ydmygende. Ikke nok med, at hun er en kvinde, der er til stede i den sammenhæng, hvor man ikke skal være. Men hun er den kvinde, som alle sikkert ved om, og som måske har levet i synd i mange, mange, mange år. Og nu står hun der og knæler ved Jesu fødder. Og hvad gør Jesus? Jesus tager imod hende i kærlighed. Og hvordan er det, de reagerer omkring ham? Jo, som det tit er, så refererer de til, hvad man ikke må. Simon farisæeren siger, hvis ham der var en profet, så havde han godt vidst, at det der, det kunne man ikke tillade. Men Jesus han ved, at der er noget andet på spil.
Hvis kristendommen byggede på gerninger og resultater, så vil den her kvinde, som salver Jesu fødder, ikke have nogen chance. Jeg tror, at det, der sker her i beretningen, er, at der kommer en kvinde hen til Jesus, som ved, at ud fra alt det, hun har gjort, ud fra den måde, hun har handlet i sit liv, og de fejlbarlige resultater, hun har opnået, så har hun intet at komme med. Det eneste, hun kan komme med, er sin tilbedelse af Jesus. For hvis kristendommen byggede på gerninger og resultater, så vil den her kvinde, som salver Jesu fødder, ikke have nogen chance. Det er det, alle de andre kommer med. Jamen, vi er jo farisæere. Vi lever et godt liv. Vi gør alle de rigtige ting. Desværre så tror jeg faktisk også nogle gange, det er sådan for os i dag. Kom i kirke. Bare kom som du er. Men du må godt blive som en af os. Det er desværre realiteten nogle gange. Jeg håber ikke, at det er sådan, og jeg håber virkelig, at Gud med sin ånd gennem Kristus kan vise os, at vi skal have lov til at komme, som vi er, og som dem vi er, og som elskede af Gud, som vi er. Men der er noget menneskeligt i det her med, at vi alligevel gerne vil have, at man skal gøre noget, at man skal være noget bestemt. Der er noget menneskeligt i det. Og det er det, som farisæeren Simon også ser. Det er, hende her, hun passer ikke ind. Hun hører ikke til her. Og tænk på, hvad er det, tænk på alt det, hun har gjort. Jesus, han responderer med en lignelse, hvor han siger, en pengeudlåner havde 2 skyldnere. Den ene skyldte om 500 denar, den anden 50. Da de ikke havde noget at betale med, eftergav han dem begge deres gæld. Hvem af dem vil så elske ham mest? Og hvad svarer Simon? Den han eftergav mest, vil jeg tro. Jesus ser for det første et menneske, som er elsket af Gud i denne kvinde. Det er det første, Jesus ser. Men han ser også et menneske, som lider, som pines af en synd, som hun ikke kan komme ud af, som hun ikke kan se sig fri fra. Og Jesus ønsker at sætte denne kvinde fri. Jesus ved, at hun har syndet meget. Derfor ved han også, at hun har brug for tilgivelsen. Og så er der det her twist i den her fortælling, som måske er den svære del ved det. Og det er, at tilgivelse, det er ikke bare en automat. Jesus siger, at den, der har elsket mest, bliver også tilgivet. Tilgivet mere. Tilgivelsen af synder, lige meget størrelsen af synder, hænger sammen med noget bestemt. Det hænger nemlig sammen med, om vi ønsker tilgivelsen. Kvinden, hun viste i den grad, at hun ønskede at blive sat fri. Og hvordan viste hun, at hun ønskede at blive sat fri? Jo, gennem det at tilbede Jesus og elske ham. Hun gjorde det i en forstand, og det er måske det, vi ser. Hun gjorde det ud fra noget, ud fra en gerning. Men Jesus, og det der kan man også blive tilgivet. Men Jesus siger faktisk til hende, han siger ikke, din